Hej med jer. I den her video vil jeg vise, hvordan man opretter en kontakt i Kasseglad. Kontakter bruges blandt andet under fakturer og bilag. Du skal have Pro-abonnementet for at kunne bruge kontaktmodulet, og du kan opgradere din konto herop. Okay, men lad os komme i gang med at oprette en kontakt. Jeg starter med at udfylde et firmanavn og en kontaktperson, CVR-nummer, gade, postnummer. Byen bliver automatisk udfyldt, som I kan se. Land er okay, og jeg giver firmaet et telefonnummer og en mailadresse. Så er der bare tilbage at trykke opret kontakt. Så bliver kontakten oprettet, som I kan se her. Jeg kan redigere i kontakten igen ved at klikke på blyanten, eller slette kontakten igen ved at klikke på det røde kryds. Så enkelt er det. Tak fordi du så med.